Halløj. Halløj. Nå, vi skal til at starte sådan et grønt keto-forløb her online, hvor vi lige vil underholde lidt med, hvordan man taber sig med grønt keto. Ja. Så jeg har fået en hjælpende hånd med i dag, og det er Teddy. Halløj. Ja, og Teddy har lidt erfaring med grønt keto. Ja, jeg har levet efter den siden januar, hvor jeg fik konstateret diabetes 2. Ja. Og så ringede jeg jo til Alice og sagde, hey, vi har lige noget, vi skal snakke om. Og så sagde Alice, køb bogen. Ja. Og læste den igennem, og det gjorde jeg. Og det har resulteret i indtil videre 22 kilo smidt. En diabetes-diagnose, som ikke er eksisterende mere. Ja. Kan ikke måles. Kan ikke måles. Nej. Så mit blodsukker er der kommet styr på. Ja. Og jeg har allerede. Ja. Det gjorde der efter en måned. Ja. Så min læge var ret overrasket over, ja, hvad jeg havde gjort. Jeg havde spist grøn keto. Jeg havde dyrket lidt motion, som jeg ikke havde gjort før. Og så grøn keto med modifikationer, ikke? Fordi du har også lidt frihed til selv at lave det. Ja. Så noget af det, vi kommer til at se her de næste uger, det er, at Teddy også er i køkkenet. Yes. Så han ligesom lige kan inspirere lidt med, hvordan sætter man det der mad sammen? Og det er slet ikke så svært. Nej. Lige så snart man har læst bogen igennem, og ligesom forstået konceptet og det hele, så er det faktisk ret nemt. Det er godt. Ja. Så det skal nok gå. Så det skal nok gå. Ja. Og så ud over Teddy, så har vi også hjælp. Teddy er jo kok. Ja. Ja, det kan man næsten se, ikke? Nej. og så har vi Mads, som også er kok. Også mega sej. Også mega sej. Mega sej. Så vi er simpelthen sådan et team, der lige går all in på grøn keto-information til jer de næste 3 uger. For lige at blive lidt inspireret. Så det er sådan lidt mandeagtigt, ikke? Det er totalt mandeagtigt. Ja. Vi kører mande-keto. Ja. Nu. Kan du med? Ja. Ja. Lige nøjagtigt. Ha' det godt. Vi ses. Hej hej. Hej, hej.